Hej, velkommen til den her video. Og i dag, jeg vil lige bare snakke om, at det her det er en ny YouTube kanal. Hvis I er med mig, meget gerne subscribe, så I kan se de andre videoer, jeg kommer til at lægge ud inden for det næste lille stykke tid. Og hvis jeg kan se, at I ser mine videoer, og I synes godt om dem, så smid et like, og husk at sige til jeres venner, at de skal subscribe, så jeg kan få nogle flere subscribere, så jeg synes det er sjovere at lave videoer, og jeg ved, at der er nogen, der ser med. Og jeg vil egentlig bare fortælle jer det her, så ligesom vidste, at min YouTube-kanal, den er også op nu. Det var egentlig så meget, det jeg egentlig lige vil sige. Og så håber jeg meget, at jeg kan se, at jeg har fået nogle subscribers, og måske nogle likes, endda et par seere i min næste video. Og hvis I er i tvivl om, hvad for nogle videoer jeg lægger op, så bliver det mest noget League of Legends. Og måske også lidt Overwatch. Det er jeg ikke så sikker på, men det kan I skrive i kommentarerne, hvis I ser den her video. Og det var egentlig det. Så tak fordi I så med.